Så nede hos Sign.dk, det er det mit fyrværkeri part 2, hvor det er Sønnestil. Vi så Signs før, så kommer der en part 3 med lidt mere vi køber, så kommer der en part 4 med en orgel. Og det kommer nok dagen før nytårsaften. Vi har en pakke Yutao, et sortiment, heksehyl-sortiment fra Nyborg, 50 kroner. Så har vi sådan en her pakke heksehyl for krudtteltet, jeg kan lige vise, hvis lige vil se lidt nærmere. De er sgu ikke så gode, og så har vi nogle fra Youngzone. Det er også for krudtteltet, de er ikke så gode. Så har vi en pakke af de gule med prop, og en pakke superhyl med prop. De er begge to fra Nyborg. Og hvad fanden det hedder, så har vi her en pakke Thundershot for, hvad fanden det hedder, krudtteltet fra Youngzone. Og så har vi nogle stryger her. Vi kan få se en. De ser sådan her ud. De er ikke så store. De er slet ikke særlig store. Og hvad fanden det hedder, så 2 pakke faldskærmsraketter. Dem er jeg ikke så vild med, jeg bruger dem mest bare som heksehyl. Så en hel masse romerløs. Det er bare til hold i hånden og fispjat. Så bare nogle jordsol. Så har vi her nogle heksehyl. Og bag det ligger der sådan nogle large fra Yutao, og så ligger der også lidt FP3 et eller andet sted. Så har vi en Youngzone knaldmix her. Der er dog brugt noget af den, men det er sgu en meget god mix, jeg kan lige på at åbne den. Til pengene, så den koster 30 kroner. Du får 2 af de her med. Det er en kæmpe crankball, den er for sindssygt, det kan jeg godt love dig. Så hvad fanden det hedder, er der bare lidt knaldkæder og lidt fisblade. Så skal vi ned til lidt større. Så er det også lidt større hernede. Det vil jeg sgu egentlig gerne snakke noget om. Okay. Så har vi noget, hvis du lige kan pege, så jeg lige kan filme her. Sølvfrøen. Sølvfrøen. Skal vi lige vise kaliberen? Den er rimelig god. 25 skuds batteri her. Jeg kan lige vise en tommelfinger, en helt normal en. For Diamond, har jeg ret? Ja, det er vist for Diamond. Og så et missilbatteri. Missilbatteri for krudtteltet. Og så har jeg en familiesortiment, vi kan godt unboxe det, hvis I vil have. Bare fra til Hansen. Ja. Så har vi noget fra sidste år, nogle Space Rockets. De er sgu egentlig meget gode, jeg havde 2 pakker. Så har vi, hvad fanden, jeg tror den hedder Familiepakke 2, den her. Ja. Det er med bare, jeg tror, det er sgu 6 store gætter. Hvor mange dele, eller 50 dele? Jo, 51 tror jeg det. Nogle små Thundershots. Og så, jeg har bare blandet det lidt, og så sådan nogle lunder, jeg bruger til kanonslag, nogle store nogen. Jeg kan lige prøve at vise helt. Vi kan lave en video af en flaskebombe, hvis det skulle være. Og så har vi her nogle Thundershots for AFAC. Og hvad fanden det hedder, så nogle for T. Hansen. Og så bare lidt batterier fra den. Ja, så resten af sortimentet. Men hvad fanden det hedder. Det var det. Det var sådan set det. Der kommer en part 3 og en part 4. Og måske en part 5. Måske en part 5. Vi skal, det her det er kun lige første besøg. Ja. Så vi skal også i krudtteltet og have noget fra Diamond også. Men det var sådan set, ellers det er bare lidt småt her. Ja, vi kan godt vise lidt mere, måske her en af de andre dage, fordi jeg har dog ikke taget det hele frem, men det kommer nok også med i træerne. Ja. Subscribe og alt det der. Vi ses. Vi ses.